brandmandssang på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælp mig her og der, brandmandssang, alt hvor sker. Brandmandssang hjælper store og små, som han er modig som få. Brandmand Sam. Ud med et brag. Fyrværkeri? Hvor har du fået det fra? Fra dit værksted. Det her er min favorit. Fingrene væk, Norman. Fyrværkeri kan være farligt. Det er ikke legetøj. Åh, nu kan jeg huske det. Vi købte det til en nytårsfest, hvor det regnede. Kan vi holde en fyrværkerifest i aften? Kom nu. Bare en lille en. Ja, okay. Hvorfor ikke? Inviter tvillingerne og Sam. Det er altid godt at have en brandmand, når der er fyrværkeri. For sikkerheden. Åh, tak, far. Du er den bedste. Er klokken virkelig ikke mere? Her plejer aldrig at være så stille. Jeg klager ikke. Det betyder blot, at alle i Pontypandy er i sikkerhed. De har nok læst alle de sikkerhedsbrosyrer, vi har fået trygt. Hvis det fortsætter sådan her, så bliver vi arbejdsløse. Måske kan jeg få arbejde i cirkus som jonglør, hva'? Måske ikke. Hey, ved I hvad? Vi skal skyde. Norman Price, er du klar over, hvor lang tid det har taget mig at bygge det her? Det er altså ikke min skyld. Lad os gå ud for børn. Så I holder altså fyrværkerifest? Jeg vil meget gerne komme med, men jeg kan desværre ikke. Jeg er på vagt. Men hvis I skal skyde fyrværkeri af, så må I hellere læse min sikkerhedsbrochure. Bare følg mine top 10 tips, så skal det hele nok blive et brag. Affyr ikke fyrværkeri i haven. Benyt i stedet et dertil indrettet område. Jamen, der er ikke noget dertil indrettet område, er der? Så det kan vi ikke. Det er rigtigt. Piv. Jeg tror slet ikke, far behøver at læse det her. Han ved i forvejen en hel masse om sikkerhed. Ja, for han praler i hvert fald hele tiden med det. Så skidt da. Hurra! Tak, mor. Jeg er en raket. Rolig, Norman. Du skræmmer lejren. Wow. Yeah! Nu er jeg en stor ildsol. Okay, prøv så at se her. Mandy! Undskyld. Det var altså ikke min mening. Hej, Sam. Au! Goddag, Mike. Jeg kommer bare for at se, om du følger rådene i min sikkerhedsbrochure. Hvilken sikkerhedsbrochure? Den, jeg gav til Mandy. Hvorfor giver du mig den først nu? Jeg troede ikke, du behøvede den. Du ved jo alt muligt om sikkerhed. Alle har brug for påmindelser, Mandy. Særligt, når det handler om fyrværkeri. Det kan være meget farligt, hvis man ikke håndterer det korrekt. Selv jeg kan have brug for påmindelser nu og da. Så længe børnene bliver på den her side af tapen, så skulle de være i sikkerhed. Hørte du det, Mandy? Bliv på denne side af tapen. Ja, far. Jeg er ikke en baby. Måske skulle jeg lige kigge i dit værksted, Mike. Bare for at se, at alt er i orden. Sørg for, at fyrværkeriet er i sikker afstand herfra. Der kunne nemt gå ild i alt det her træ. Lion! Det er endnu et af Sams top 10 tips. Hold kæledyr inden døre. Det er en meget vigtig sikkerhedsregel. Dyr kan blive meget skræmte af bravene. Ja, det ved jeg godt. Giv ham til mig, Mandy. Jeg tager ham med tilbage til caféen, så er han i sikkerhed. Oh!
Hvis han var så bange for en papirspose, hvad sker der så, når det er rigtigt fyrværkeri? Bare sørg for at holde ham indendør i aften. Det kan du tro, vi gør. Hør, Mike Flot skal bruge nogle metalspande til de brugte stjernekaster. Der er nogen i kælderen. Jeg henter dem. Nej, jeg henter dem. Nej. Hej, min ven. James og Sarah er lige ved at hente nogle spande. Hej med dig, Lion. Det var ikke mig. Hvor gjorde jeg af stjernekasterne? Jeg kan ikke tænde noget uden dem. Åh, Mandy! Lion er stukket af igen! Vi tænkte, at han måske var løbet herhen. Jeg har ikke set ham, medmindre han gemmer sig i værkstedet igen. Vi går hen og kigger. Har dem! Så er vi klar. Nej, han må ikke starte endnu. Gå hen og se det, Mandy. Jeg kan ikke. Reglerne siger, at vi skal blive på den her side af tapen. Hvad er vigtigst? Lion eller noget dumt tape? Lion! Far! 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 Gå tilbage, Mandy. Lige nu. Men... Gør som jeg siger. Det er farligt. Jeg ringer efter brandvæsenet. Brand hos familien Flot. Åh nej. Fyrværkerifesten. Ups, ikke igen. Det brænder hos familien Flot. De må have haft uheld med fyrværkeriet. Elvis, Sam, I tager Jupiter. Jeg holder vagtposten her. Far, jeg var bedste vold, Lion, hva? Måske gemmer han sig derinde lige nu. Det må du altså ikke sige, Norman. Vi tror, at Lion måske gemmer sig i fars værksted. Igen? Okay, vi undersøger det. Ingen spor af Lion. Jeg er sikker på, at han ikke var derinde. Godt klaret, Sam. Det var heldigt. Jeg giver dig et lift. Men vi har ikke set alt fyrværkeriet endnu. Jeg tror, vi har set nok fyrværkeri her til aften. Bestemt. Næste gang tager vi til et professionelt fyrværkerishow. Det er meget sikrere. Det er godt nok længe siden, vi har slukket så stor en brand. Så længe, at jeg næsten er glemt, hvordan man gjorde. Hvad var det for en lyd? Hørte du det, Elvis? Nu har jeg aldrig. Det er jo Lion. Jeg er så glad for, at han har det godt. Han vil jo bare have en tur mere i brandbilen. Ikke også, lille Lion? Tro det eller ej. Jeg fandt ham oven på mine top 10 tips sikkerhedsbrochure. Så kan man ikke være meget mere i sikkerhed. Den forkerte duft. Ser du efter, Elvis? Okay, rart. Rul rundt. Jeg lærte det fra et hundetræningsprogram. Jeg er måske en gammel hund, men jeg kan skam stadig lære nye tricks. Kan du også rulle rundt? Ja, meget sjovt. Okay, Mandy.
Jeg har lavet en madpakke til jer hver. Jeg har lagt dem på køkkenbordet, men du må lige minde far om det. Mor, hvorfor skal jeg minde far om, hvor hans frokost er? Fordi han nemt bliver så distraheret, at han glemmer alting. Nej, det passer ikke. Passer ikke. Farvel, Mike. Vi vandrer op ad brøndstien og over højdedraget. Send et redningshold afsted, hvis jeg ikke er tilbage til aftensmaden. Og glem ikke at slå græsplænen. Du vil elske det her, Helen. Bjergvandring er bare det bedste. Pakker du altid så meget sikkerhedsudstyr? Jeg synes altid, det er bedst at være forberedt. Du har garanteret også taget en førstehjælpskasse med. Sandt. Det gør jeg altid, uden at tænke over det. Jeg har også lavet lidt frokost til os. Dejligt. Ja, så tror jeg, hvis vi har det hele nu. Afsted med os. Undskyld. Jeg gør det bare uden at tænke over det. Pyt med det. Men jeg tror nu, jeg tager trapperne. Jeg har en fornemmelse af, at jeg har glemt noget. Farvel sammen. Elvis? Hej sammen. Jeg prøver at minde Rafa om at rulle rundt. Minde ham om? Jeg vidste slet ikke, at han kunne rulle rundt. Det kan han. Se, rul rundt, Rafa. God hund. Det er en smuk dag til en vandretur. Nu ved jeg, hvad jeg har glemt. Jeg glemte at se vejrudsigten. Jeg kan give dig vejrudsigten. Klart og solrigt. Se op på himlen. Sommetider skifter vejret meget pludseligt i bjergene. Jeg tjekker det altid, inden jeg tager ud. Hvis vi er, hvor jeg tror, vi er, skulle der være en fantastisk udsigt lige på den anden side af den næste bakke. Kom, lad os gå over og se. Au! Penny, hvad skete der? Jeg gled, og jeg har forvredet min ankel. Jeg tror ikke, du har brækket noget, men du får brug for en forbinding. Det var godt, jeg tog en sygeplejerske med. Jeg sagde jo, man skal være forberedt. Ja, okay så. Se, om du kan støtte på den. Kan jeg sidde på ryggen af dig? Det var bare for sjov, Helen. Jeg klarer mig. Hvordan kan det være, at det kun er dig, der kan forrette dig til at rulle rundt? Fordi han er klog, og han ved, at jeg er overordnet her. Se nu her. Rul rundt. Har du set togevarslen over Pontypantybjerget? Jeg håber sandelig, at Penny og Helen er okay. Hvordan kunne jeg dog fare vild? Og min dumme fod, der bremser os, og så er det også blevet toget. Vi må nok ringe efter hjælp. Jeg har ikke noget signal. Det samme her. Jeg bad Mike om at sende et redningshold ud, hvis jeg ikke var tilbage til aftensmaden. Selv Mike burde ikke glemme det. Hallo? Hej, far. Undskyld, det er lidt sent, men må jeg spise over hos Norman? Jeg er blevet inviteret. Det ved jeg ikke, Mandy. Du må vente til mor kommer hjem og spørger hende. Er hun ikke hjemme nu? Hun sagde, du skulle sende et redningshold ud, hvis hun ikke var hjemme inden aftensmaden. Kan du ikke huske det? Gjorde hun. Sikke noget. Hun kommer nok lige om lidt, ikke? Du spiser bare hos Norman. Farvel. Okay. Alarmcentralen, hvad kan jeg hjælpe med? Helen og Penny er forsvundet på Pontypantybjerget. Sam, tag retter med jer. Javel.
Kom så, radar. Og ring til bjergredderne. Og bed Tom møde os hos familien. Flot i firehjulstrækkeren. Det kan du tro. Vi skal organisere et redningshold. Hvis radar får noget tøj at lugte til, så kan han måske komme på sporet af dem. Cirka hvor på Pontypandy-bjerget skulle de hen, Mike? Beklager, Tom. Jeg prøver hotbot huske det, men det kan jeg altså bare ikke. Det her ligner Helens. Se her, radar. Find Helen. Pontypandy-bjerget er den vej sammen. Jeg ved det. Hvor tager han os hen? Det var ikke mig. Goddag, Radar. Hvad laver du her? Vi leder efter Penny og din mor, Mandy. Radar snusede til din mors bluse og ledte os direkte herhen. Det der er ikke en bluse. Det er en kjole, og det er min. Ej, hvordan kunne du give Radar det forkerte tøj at lugte til, far? Jeg er ked af det. Jeg kunne ikke huske, hvis der var vis. Den her er helt sikkert mors. Vent! Nu husker jeg det. Jeg kan huske, hvor Helen sagde, de skulle hen. Brøndstien og over højdedraget. Kom så, Radar. Prøv så at finde dem. Okay, Penny. Jeg klarer mig. Takket være Helen. Åh, det var godt, du huskede at sende et redningshold afsted, Mike. Selvfølgelig. Og jeg huskede endda, hvor I skulle hen. Til sidst. Jeg skal have en sygeplejerske med næste gang, jeg skal på vandretur. Helen bandt min forstuede ankel ind som et lyn. Aha! Det er sådan, du gør det. Hvad? Hvad gjorde jeg? Sådan? Det var min lille hemmelighed. Hvorfor opdagede jeg det ikke? Det ser ud til, at du har lært Radar et nyt trick, Elvis. Ingen sygeplejersker som dig. Du ser så smuk ud. Ja, det er 15 år siden. Det er vores bryllupsdag. Og ved du hvad, mor? Jeg har inviteret et par venner over til en lille bryllupsdagsfest i haven i aften. Far og Elvis har lavet en ny sang, og så skal vi... Shh, Mandy! Ups! Dejlig. Jeg laver noget mad. Ja, det kan du godt glemme. Jeg sørger for det hele i dag. Forstået? Ja, ikke? Det hele. Jeg kommer for sent, Sørens. Det ligner ikke dig at komme for sent, Elvis. Jeg var nødt til at finde en ny røgalarm til Dillys forretning. Sam bad mig om det. Det var... pølser! Så hvorfor så forhastet, min ven? Jeg skal over til Mike og Helens bryllupsdagsfest. Mike og jeg har skrevet en sang til Helen. Hej, Elvis. Fik du fat på røgalarmen? Selvfølgelig gjorde jeg det sammen. Her. Godt. Held og lykke i aften. Tak sammen. Vi ses. Elvis?
Tak sammen. Vi ses! Åh, hvor er det pænt af dig, Sam. Det er så let, Dillis. Vi kan ikke have, at du mangler en røgalarm, vel? Ræk den op til mig, Norman. Hvad er der dog i vejen? Mærkelig røgalarm. Elvis. Jeg vender tilbage. Ja, så skal vi sikre os, at kablet ikke ligger i vejen, så folk snubler over det. Godt. Sandhedens øjeblik. Rock and roll. Fantastisk. Og se her, dejlige pølser. Ikke pølser, en røgalarm. Mindre fejltagelse. Ja, jeg er straks tilbage. Elvis. Altså. det er bare løgn, det der. Det begynder at regne. Det passer ikke. Desværre. Hurtigt indenfor med det hele. Phew. Jeg nåede lige i tørvejr. Har du set Elvis? Han har givet mig nogle pølser i stedet for en røgalarm. Undskyld sammen. Elvis. Og tag tak sammen. Sikke en skam, vi ikke kunne være udenfor. Vi får det sikkert sjovt alligevel. Mike, skal jeg ikke hjælpe? Nej, jeg sagde, jeg vil klare det hele. I andre, I hygger jeg gør I. Sikke noget. Du har vist valgt årets værste dag til en havefest, hva' Mike? Nu er regnen blevet endnu værre. Hvad skete der? Det er en irriterende strømafbrydelse. Det er på grund af den kraftige storm. Bare rolig. Teknikerne kommer og ordner det. Fakler! Jeg finder faklerne! Hjælp! Hjælp! Tag det roligt. Men der er jo helt mørkt. Au! Min næse! Jeg tror, jeg har brækket min næse. Nej. Lad mig se. Hjælp! Jeg var i køkkenet. Dillis, du lavede vel ikke mad, gjorde du? Det er altså vigtigt at slukke for komfuret, når der er strømafbrydelse. Nej, jeg gjorde ej. Men jeg håber snart lyset kommer igen. Det er jo uhyggeligt. Norman Price. Du kan ikke spille for os på din elgitar uden elektricitet. Nej. Og vi kan heller ikke varme pølserne. Det er forfærdeligt. Det regner ikke mere. Vi kan gå udenfor. Jeg starter grillen, og så laver vi pølserne på den. Jeg hjælper. Du kan bare glemme alt om det. Godt. Vi får også brug for servietter, så vi kan spise pølserne med fingrene. Hallo? Hej, Penny. Du vil tale med Helen? Ja, hun er her. Goddag, Penny. Jeg er meget ked af at skulle forstyrre dig, Helen. Det er brandmajor Steele. Han havde et uheld i mørket med sin næse. Jeg beklager, Mike. Jeg er snart tilbage. Det er brandmajor Steels næse. Ha' det godt så længe, alle sammen. Endelig. Godt. Så kan vi få afprøvet røgalarmen. Ja, vær så artig, Dillis. Og så regner det heller ikke mere. Det hele ser lyst ud nu. Hurra! Nu kan vi alligevel holde fest og synge sang i haven. Ikke brække, siger du. Er du sikker? Helt sikker. Bare et slag. Jeg er glad for, at strømmen er tilbage. Man ved aldrig, hvad Mike kan finde på af ulykker i mørket. Jeg er helt enig, Helen. Det skal ikke alle, der kan bevare roen, når lyset går.
tak. Ja, så er der snart pølser alle sammen. Åh, oh, og der kommer Helen. Mor! Åh, pragtfuldt. Jeg er kommet lige rette tid. Og jeg behøvede slet ikke at gøre noget. Det var også planen. Åh, oh, servietterne. Jeg henter dem. Nej, husk nu, at jeg sørger for det hele, ikke? Hjælp! Brand! Helen! Gør noget! En eller anden! Ring efter brandmand sammen! Oh, ja, det brænder hos familie Fnot! Åh, nej! Det har nok noget med strømafbrydelsen at gøre. Jeg er tilbage. For en kort bemærkning, kom sammen! Okay, så der er altså ingen derinde? Nej, vi er her alle sammen. Godt. Penny, vi skal bruge røgdykkerudstyr. Okay, så. Find hovedafbryderen og sluk for strømmen, Penny. Der er slukket, Sam. Så når der er strømafbrydelse, skal man altid huske at slukke for komfuret. Ellers glemmer man det måske, når strømmen kommer tilbage. Ligesom jeg gjorde. Og læg aldrig noget som helst på komfuret, som for eksempel servietter. Ligesom jeg gjorde. Og jeg er ked af det. Jeg skulle have bedt om hjælp. Jeg prøvede at klare det hele selv, ikke? Specielt for dig, Helen. Her, tag en pølse. En, to, tre, dig. Jeg er en god sygeplejersker som dig. Åh, oh, det var fantastisk. Tusind tak. Fisketur. Åh, oh, du skal måske ud på en tur, Charlie. Det er præcis, Lillis. Jeg tager tvillingerne med ud og fisker. Vi har en konkurrence. Om at se, hvem der kan fange den største fisk. Alting er en konkurrence mellem de to. Min Norman er ekspert i at fiske. Ikke sandt, skat? Yep. En gang fangede jeg en kæmpe stor haj på størrelse med det her rum. Åh, ja, kæmpe stor. Jeg ville gerne have set den, men den slap væk. Ikke også, Norman? Det er sjovt nok altid de store fisk, der slipper væk. Men det er sandt. Tag mig med ud at fiske. Så vil jeg vide med, at jeg kan fange den største fisk af os alle sammen. Vel, kan du ej? Nemlig. Okay, dokey, Norman. Det er en aftale. Skal vi komme afsted? Ja, skal lige hente en varm trøje. Okay. Mød os ved båden om 5 minutter. Fang en til mig. Læn dig ikke for langt ud, Norman. Sæt dig ned. Må jeg prøve at styre? Måske senere. Godt. Det her sted ser fint ud. Værsgo, jeg har sat mædingen på. Pas på krogene, de er skarpe. Hold lige stille, Norman, ellers skræmmer du fiskene. Jeg har en på krogen. Jeg havde en på, helt ærligt. Den var så stor. Ja, helt sikkert. Ja, men den slap væk. Endnu en makrel. Godt gået. Den er ikke lige så stor som min makrel. Åh, hold da op. Den er da meget større. Vis mig jeres fisk i to, så måler jeg dem. Fisk er præcis lige store.
Den er kæmpe. Jeg har en ordentlig krabat på. Den største i Miles omkreds. Den her tager jeg med hjem til aftensmad. Åh, og den er også nem at tilberede. Direkte fra din mors fryser, hva'? Sikke en snyder! Det var bare for sjov. Tak, linerne i nunger. Tidevandet forsvinder nu. Det er tid til at komme tilbage. Jeg synes, jeg har vundet. Jeg har fanget flere fisk end Sarah. Det er urimeligt. Det handler om at fange den største fisk, og ikke flest. Åh, der er en haj i vandet. Se, en kæmpe, kæmpe stor haj. Det er altså rigtigt. Prøv bare at se. En kæmpe haj! Det er ikke en haj. Det er en vågehvalunge. Eller en hvalkalv, som det hedder. Jeg så den først. Den er min. Lad mig fange den. Nej, vi skal altså ikke fange nogen hvaler, Norman. Men jeg tror, vi har et problem. Der er meget lavvandet, og tidevandet forsvinder nu. Hvis den strander her, kan den ikke komme tilbage til søs igen. Og det ville være en katastrofe. Vi bliver nødt til at redde den. Tom Thomas ved alt om dyr, far. Han kommer garanteret, hvis du ringer til ham. Det er ikke et problem. Jeg kommer med det samme, Charlie. Hør så her. Ikke flere konkurrencer. Tom tror, at hvalkalven er blevet væk fra sin mor. Vi skal prøve at lede kalven ud til søs, mens han leder efter moren fra helikopteren. Jeg håber, vi finder hende til ham. Også mig. Men vi må alle arbejde sammen om det. Okay? Først må vi tættere på kysten for at komme bag om hvalen. Men der er masser af sten. Det er farligt, far. Det er derfor, jeg har brug for jeres hjælp. Kig over reglingen og råb, hvis I ser nogle store sten. Jeg er nødt til at give ham rigelig plads. Beklager, Norman. Du holder udkig efter sten. Der er noget til venstre, far. Jeg mener, til bagbord. Det er stort. Jeg ved ikke, om det er en sten. Det kan måske være valens mor. Hvad er det dog, du laver? Jeg sagde nej, Norman. Norman, hvorfor gjorde du det? Jeg ville jo bare fange den, så jeg kunne blive vinderen. Far, der kommer vand ind. Vi sprunger læk. Ej, ja, det var lige, hvad der manglede. Det er nødblus. Charlie må være i problemer. Du må hellere ringe til brandmanden sammen. Charlie har problemer på sit skib. Redningsaktion til søs. Skib på lykke i bugten. Menes at være fisker Charlies, muligvis børn ombord. Norman, den vigtigste regel til søs er at bevare roen. Tag dybe indåndinger. Se, der kommer Sam og Penny. Sam, Penny! Norman, dybe indåndinger. Undskyld. Er nogen kommet til skade? Nej, kun skibet. Hun klarer sig, så længe bliver ved med at pumpe vandet ud. Godt. Lad os få børnene herover, Sarah.
James. Og du bliver her og hjælper Charlie, Norman. Hvad? Men... Okay, jeg bliver... Tak, Norman. Flot klaret. Vi tager dig på slæb, Charlie. Vi må prøve at lede kalven ud til søs sammen. Okay? Ja, det tror jeg godt, Norman og jeg kan klare. Eventyr, Dillis. Hvem vandt så fiskekonkurrencen? Det gjorde vi vist alle. Den var så stor. Nej, den var så stor. Men heldigvis, så slap den væk. Heldigvis? Hvad mener du med heldigvis? Mor, hvad griner I af? Altså, jeg forstår ikke. Norman? Superlim. Hvordan kunne der udbryde brand heromme sammen? Solens stråler kan antænde brænde, Elvis, og de bliver forstærket, når de går igennem glas eller plastik. Særligt på varme dage som den her. Jeg har det også varmt. Vil du ikke rette slangen over mod mig et par minutter? Jeg tror, jeg har en bedre idé til, hvordan vi kan køle lidt ned. Kold iste. Oh. Jeg henter noget is inde hos Dillis. Jeg vil have en rutsjebane. Kører helt til top, så... Heldig, jeg kom forbi, hva'? Er du okay, Trevor? Det kunne være gået rigtig galt. Det er meget farligt at have hovedtelefoner på, når man krydser en vej. Man kan ikke høre bilerne komme. Undskyld, Sam. Jeg lyttede bare til min nye MP3-afspiller. Min mor gav mig den i fødselsdagsgave. Du råber, Norman. Undskyld. Det er en fin fødselsdagsgave, Norman. Men jeg vil anbefale dig at vente med at bruge den, til du er væk fra trafikken. Men... Norman! Hej, Mandy! Der var du! Jeg har lige købt en fødselsdagsgave til dig. Har du? Hvor er den henne? Jeg gav den til din mor. Kom med! Nutidens ungdom. Mor! Hvor min gave? Sig ikke, du allerede har smidt den væk. Nej, ikke min gave fra dig. Min gave fra Mandy. Ja. Vær så artig. Tillykke med fødselsdagen. En flyvemaskine. Sejt. Men den er jo skilt ad. Den skal samles. Det er en model. Det var min fars idé. Se, der er en instruktion. Du skal lime den sammen, male den, og så kommer den til at lime flyet på asken. Jeg vil lave den lige med det samme. Sig mange tak til Mandy. Mange tak til Mandy. Norman, du har glemt din nye TLC-afspiller hernede. Delene er alt for små. Jeg skal bruge et forstørrelsesglas for at kunne se dem ordentligt. Det ser for sejt ud. Prøv at se motorerne. Kan vide, hvor den her skal sidde. Hvorfor læser du ikke instruktionen? Det behøver jeg ikke. Jeg kan selv regne ud, hvordan. Nej. Jeg håber ikke, jeg har ødelagt den. Så mor så søn, hva'? Sam, jeg har givet Norman den her nye PVC-afspiller, men jeg ved ikke, hvordan den virker. Kan du hjælpe mig? Lad mig se en gang. Jeg tror, man trykker på den her. Men du skal nok skrue ned. Hvad? Jeg kan ikke høre noget. Jeg ved ikke, hvordan man skruer ned.
Hvorfor vil de her vinger ikke sidde fast? Pas på, Norman! Forstørrelsesglasset ligger i solen. Du kunne starte en brand. Du er skør, Mandy. Det er rigtigt. Solens stråler bliver koncentreret af en linse. Kan du ikke huske, vi lærte det i skolen? Kan du ikke? Det her lim virker ikke. Nu sidder det på mine fingre. Ups. Undskyld, Charlie. Det var slet ikke meningen. Den fløj bare ud af min hånd. Det var heldigt, du ikke ramte. Så var jeg hoppet på limpinden. På limpinden. Jeg er en rutsjebjerne glider. Jeg skal bruge noget bedre lim. Noget stærkt. Super klæbelim. Kan lime alt sammen. Holder for evigt. Sejt. Lige hvad jeg behøver. Jeg tror ikke, du skal bruge det her, Norman. Der er en advarsel bagpå. Hvis du får det på hænderne, kan du sidde fast overalt. Hvorfor gav du mig et modelfly, hvis du ikke vil have, at jeg skal samle det? Måske skal du bare overlade det til mig. Så kan du se det, når det er færdigt. Fint! Hvem vil have is til? Pragtfuldt. Sikke en god idé. Det var rent faktisk Sams idé. Han har hjernen, og jeg har udseendet. Meget forfriskende, Elvis. Jeg må sige, at jeg er overrasket over, at vi ikke har flere alarmopkald i det her vejr sammen. Solens stråler er frygtelig stærke. Det er det bestemt. Sådan der. Næsten færdig, og jeg har overhovedet ikke fået noget lim på fingrene. Nej! Mor! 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 Dumme lim! Sådan! Hov! Hvor kom den fra? Det er Normans værelse. Jeg må hellere ringe efter hjælp. Brand! Brand! Oven på Dillys forretning! Det brænder oven på Lavpris supermarked. Alle mand på posterne! Sam! Det kan være, du kan hjælpe mig igen. Nu siger tingsten her sådan en underlig sirenelyd. Beklager, Dillys. Du er nødt til at forlade bygningen i tilfælde af, at ilden breder sig. Ilden? Hvilken ild? Norman! Se at komme væk herfra hurtigt. Jeg kan ikke, Sam. Jeg er limet fast til døren. Ja, javel. Okay. Penny, find en skruetrækker. Vi bliver nødt til at fjerne dørhåndtaget. Okay, Sam. Skruerne er rustet fast sammen. De giver sig ikke. Så tag hele døren af. Norman Price, sæt øjeblikkeligt den dør tilbage. Det kan jeg ikke, mor. Min hånd sidder fast på den. Bare rolig, Dillys. Han skal nok komme fri. Alt, hvad vi skal bruge, er en smule neglelak fjerner. Jeg fatter ikke, hvordan du kunne få dig selv limet fast til dørhåndtaget. Der er en advarsel på limtuben, men du gider jo ikke at følge instruktioner. Instruktioner er til for at hjælpe, Norman. Vi har alle sammen brug for hjælp en gang imellem. Undskyld, Sam. Jeg er også ked af det.
Jeg tænkte ikke på, hvor farlige hovedtelefoner kunne være. Åh, ja. Jeg har jo lidt med modelflyet forresten. Jeg elskede at lave modeller, da jeg var på din alder, Norman. Gjorde du? Mike, hvis jeg får en ny model, vil du så hjælpe mig med at lave den? Det var ret svært at gøre det alene. Nå, ja selvfølgelig. Det vil jeg nyde. Nå, det er på tide at komme tilbage til stationen, Elvis. Jeg vil have en rutsjebane. Jeg kører i til toppen, Elvis. Og så hurtigt ned igen.